Thomas Helmig, han har lavet en sang, hvor han synger dagen efter dagen derpå. Og det er faktisk noget, jeg har levet efter i mange år, altså før jeg gik ind i selvudvikling. Og det er fordi, jeg sidder nu så Snickers, der sidder her ved mig. Det er noget, jeg levede efter i mange år. Når noget har været svært, for eksempel i mandags, så hvor jeg har været til læge, og jeg har lige en hård dag, og så arbejder med det, så har jeg fundet ud af, at dagen efter dagen derpå, får lige en myser her, så har jeg det altid bedre. Og jeg kan huske, da jeg hørte sangen, så har jeg ligesom tænkt det, hvis jeg har været ked af noget, man har været ramt på nervesystemet på en eller anden måde, man har fået knust sit teenagehjerte, eller hvad end det måtte være. Så der, hvor den sådan føles over, lige meget om det er en lille ting eller større ting, så dagen efter dagen derpå, så er det som regel bedre. Så nogle gange bare det at vide, at det er helt naturligt at have negative følelser, altså at have en dårlig følelse. Det er okay at være ked af det, det er okay at være frustreret, det er okay at være vred, det er okay, det kan være virkelig lidt messy nogle gange. Og så bære det, lære at navigere så godt som muligt i det, og prøve at få dit hoved i positiv momentum, have en god snak med nogen, du kender, med en coach, eller en veninde, eller din mor, og så ligesom komme i positiv momentum igen. Så vil din negative følelse, medmindre du dyrker den vil være bedre. Altså du kan give den en bedre mening og betydning. Så dermed, dagen efter dagen derpå, så har man det altid bedre. I dag er det bare et ekstra godt eksempel for mig. Jeg har bare virkelig haft en fantastisk dag med teamet og med hestene og i det her med Snickers i det her fantastiske vejr. Så bare lige lidt onsdags glæde ud til dig. Jeg får en myser mere her Snickers. Snickers.